Hej derude, og velkommen til en lille miniserie, som handler om, da kæresten og jeg var en tur til Grækenland i en uges tid. Og her i første afsnit, der skal det handle om turen dernede, og da vi var nede og se et lille minimarked, som var meget tæt på vores hotel. Så lad os bare komme i gang. Efter en meget, meget lang tur, var kæresten og jeg endelig ankommet til Blue Sky Hotel i Grækenland på Kreta. Og om søndagen skete der faktisk ikke overvildt meget. Vi fik lidt mange drinks, som vi også havde fået lidt på flyturen. Det var en frygtelig lang tur, og vi var først dernede ved 23-tiden i deres tid i Grækenland. Der er man en time længere fremme. Så mens den var 22 Danmark, så var den 23 Grækenland. Ja, så er vi kommet frem. Og det er så den første officielle rigtige dag. Klokken er omkring 9 i lokaltid, omkring 8 i hjemmetiden. Og vi er lige vågnet. Og gæsten er lige på toilettet, så der filmer jeg ikke. Vi har også et skab, som er herovre. Det er så udsigten fra vores balkon. Og hvis man lige gør et par trin ned, så kan man se hele baggrunden. På selve hotellet, der var der de største og de frodigste planter, man nogensinde kan forestille sig. Der var store aloe vera planter, der var store pelargonier. I drømmer ikke om, hvor smukt det så ud dernede, og utroligt, at det kan lade sig gøre i forhold til, at Kreta er faktisk en kridtø. Eller en kalkø, så vidt jeg kunne læse mig frem til. Jeg har endnu ikke kunne finde en forståelig forklaring på, hvordan blomster kan vokse så frodigt. Den første dag, der tog vi ind til en by, som jeg vælger at udtale navnet således. Leopetra. Det kalder jeg den i hvert fald. Og jeg kan senere i næste afsnit finde til jer, hvordan det staves. Så kan I jo lige korrigere mig til næste uge. Der vidste vi ikke så meget om, hvad vi lige skulle. Så det endte med, at vi gik i gang med at få noget rigtig godt at spise. Vi fik noget, sådan et, vi var på sådan et kebabsted, hvor man kunne få sådan en masse ting ud over kebab. Så fik vi sådan en kæmpe stor omgang kylling med dressing og salater og pomfritter. Nede på Kreta, der kan man få pomfritter til stort set alt. Og så var vi også på noget marked, sådan noget strandpromenade-agtigt noget, kan man vel kalde det, som de har dernede. Hvor der er en masse søde sælgere, som prøver at sælge en masse forskellige ting. Sådan typiske strandting og smykker og tøj og tasker og alt muligt. Jeg ville ønske, at jeg havde taget flere billeder af det for at vise jer faktisk. Og så fik jeg også lige selv taget et lille bitte billede. Senere på aftenen, der kom vi jo så hjem igen, og så fik Morten lige en lille pizza, fordi jeg ville have en kop te. Ja. Og det var den dag.